Ja, nu er jeg jo så med her som psykoterapeut, så for mit vedkommende blev jeg meget inspireret af det der EDB-mæssige, den der helt nye måde at undervise på ved at inddrage computerspil i undervisningen, og det der med, at elever kan svare anonymt, og det kan være en måde for dem at finde ud af, om de... Jamen, tænkte, nu er mit oplevelse relateret til angst, og jeg tænker, der sidder rigtig mange i næsten enhver, eller sidder nogen i enhver klasse, som er bange for at række hånden op og forsøge at svare, fordi de er bange for at svare forkert. Og de tænker, jeg er den eneste, der ikke ved det her. Hvis de nu svarer anonymt, og hver gang får resultatet, der var også 7 andre, der ikke vidste det her. Og hurra, nu var der noget, jeg vidste, som andre ikke vidste. Men uden at det er synligt for klassen, for de kan kun se det på deres egen computer, det tænker jeg kunne være rigtig godt for mange, især i starten af forløbet.